Altså, der er jo blød plast, hård plast, metal, papir, storskrald, haveaffald, glas, bioaffald. Ja, jeg sorterer alt mit affald. Jo, der har der været nogle gange, hvor naboerne bliver lidt sure, fordi jeg går lidt meget op i det. Men det synes jeg også, man skal. Sol. Gud, hej mig, Britt. Ej, hvor er det dejligt at se, at du også er begyndt at sortere nu. Der er ikke skaller i. Ved du hvad, du får lige en biopose. Ja, du bare til min Ole. Jeg har med dig. God sortering. Altså, det fortjener planeten. Vi skal ikke griste den til. Ja, det har ikke altid været lige nemt. Jeg er faktisk heller ikke rigtig blevet inviteret til så mange ting her på det sidste. Ja, nogle af mine venner ville nok kalde mig fanatisk. Smed du lige det hele ud i skraldespanden? Ja. Der var både bio, og der var plastik, og det kan du da ikke bare, du kan ikke bare smide ud i den samme. Vi udlever 700 ton CO2 hvert år på grund af plastikafbrænding, fordi at sådan nogen som dig ikke gider at sortere det. Du er nødt til at sortere det der. Sortere det der affald. Hvis du skal gå. Nå. Altså, jeg kan ikke håndtere det længere. Du sorterer det der, når jeg går Ej, ud. Sol, jeg tror bare, du skal gå nu. Ja, det er et ret ensomt liv. Sol, hvad? Er du brudt ind i min lejlighed for at sortere skrald? Jeg kunne ikke lade være. Ej. Der var så meget plastik nede i den, jeg slet ikke kunne sove. Du bliver nødt til at få noget hjælp. Du kan ikke være med i campen mere, det går ikke. Oven på episoden, så har jeg også måtte finde på noget andet, og så hørte jeg om det her sted på Roskilde, Clean Out Loud, hvor der ville jeg jo føle mig hjemme. Det der, hvor sådan en som mig ville blive værdsat, og jeg kunne få lov til at skinne, og jeg tror, det er det, jeg skal i år. Jeg finder nogle venner, og så er det der, vi tager hen.